Nej, det er ikke så alt. Ja. Vi kan bare flyve. Jeg kan bare flyve. Den er forkert. Men det er forkert. Ja, den er overhovedet hernede jo. Så er der hul i sækken. Skal jeg finde en saks? Nu skal du ikke tage halsen. Nej. Kan du spise sådan en? Det er noget dyrt kød. Ja. Det er en dyr pris, vil jeg sige. Hallo. Ej, den vender lige over med mig. Den er bakkeren så. Den er lige der. Prøv at få den til at... Ja, bare blive ved, så bakker nu. Så bakker den nu. Sådan der. Sådan. Nej, Ej, nu har den tabt en del af fjerde. Hvad? Jamen, den der er fin. Jeg synes, det er ret. Jamen, der er der flot. Det er helt sjovt. jeg tror bare ikke, den er ude for. Sådan der. Nå.